kadetter, blev matroser, bummelummelum. Se til højre, se til venstre, hele regimentet drejer om. Ja, de er nu mødt herovre i Nymindegade-blejren til frømandsuddannelse, eller begyndelsen til den. Og der gør jeg lige opmærksom på endnu en gang, at det er fuldstændig frivilligt, at de er her. I marts mødtes 33 unge mænd for at begynde uddannelsen til frømænd inden for søværnet. De var værnepligtige eller befalingsmænd fra forsvarets forskellige værn, men ville altså nu være frømænd, det vil sige professionelle kommandosoldater, folk, der i krigstid har særlige opgaver bag fjendens linjer. Frømændene er for søværnet, hvad jægerkorpset er for hæren. En frømand får en god dykkeruddannelse, han siden kan bruge i det civile liv, og i tilgift lærer han at slå fjenden ihjel på mange raffinerede måder. Det er frivilligt på den måde, at de selv kan melde fra. Men det er klart, at det er bedst, at vi har det på den måde, at de melder fra én gang i døgnet. Og det er om morgenen. De behøver ikke at sige noget, de kan bare tage deres røde stålhjelm af og tage den under armen. Så behøver vi slet ikke at snakke mere om det. Så har vi den lille regel, at mens man er elev, så går man ikke, så løber man. Hvis de bliver snuppet i ikke at løbe, ja, så får de så straks deres belønning. 10 styk, begynd! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak! Ja, det skal være højere. Tak! Og læg mærke til det der lille tak. Man bør være taknemmelig for al den træning, man får. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak! På ryk ned. Begynd. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, vi kalder det jo belønning, fordi det er jo i virkeligheden en belønning for det, de har lavet. Der er jo ikke, man kan jo ikke straffe folk, men man kan give dem en belønning, hvis man synes, de har fortjent det. Og de er jo også taknemmelige over det, og betragter det selv som en belønning i det, de jo helt tydeligt takker for det hver gang. Løb! Det er på forskolen i Nymindegab, frømandskorpset skiller drengene fra mændene, som man siger. Allerede den første dag kommer eleverne ud for en hård fysisk belastning, og om natten er de ude på en lang marchtur i klitterne med kun et par timers hvil. Når de kommer hjem til lejren om morgenen, melder mange fra ved at tage deres røde stålhjelm under armen. De var ikke gjort af det rette stof. Vi har jo altså det med, når vi har taget en kurs, så holder vi den. Og det var altså uheldigt for os, eller for eleverne i hvert fald, der var et vist sted, hvor der var nogle stigninger i form af bakker og lignende. Og da vi kom ud i klitterne, ja, der var vi også uheldige, at der lå nogle af de allerstørste klitter lige netop der, hvor vi skulle gå. Men vi kom der over dem og ned på stranden, hvor vi så satte kursen nordud. Jordbær med fløde på, det kan man ikke få. Det var det 46. Nu kommer 47. Vi er jo selv med på turen, og man synes ikke selv, at det er så forfærdelig stor en belastning. Og derfor bliver man altså overrasket over, at folk de er så blødsødende. De er så svage og har så lidt vilje, at de ikke kan tage sig sammen og gennemføre den tur. For det kan man altså gøre simpelthen på renomméet. Og vi har 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, der står med hjelmen under armen og som siger fra efter dette første afslappende døgn. Og så har vi 18, der endnu har mod til at beholde hjelmen på. Så er forskolen forbi, og der er kun 8 tilbage af de 33 frømandselever. Resten er faldet fra.
og nu starter helvedesugen. Senie! Se op til højre igen. Se op til højre igen. Og så skal hovedet drejes med ryg. Senie! Og bedre. Stå stille. De skal nu overfor os her bevise, at de kan blive frømænd, at de er gjort af det rette stof, det stof, hvoraf man laver frømænd. De vil komme igennem mange ting. De vil komme igennem mange mærkelige ting. Og især i denne her uge vil de komme igennem ting, som for dem selv vil synes urimelige. Ja, vel, men. Her er en masse. Da eleverne tidligere på aftenen ankom til Kongsøre stationen mellem Nykøbing Sjælland og Holbæk, var de udmattede efter en hel dags stroppetur. Gamle frømænd, der fungerer som instruktører, sørgede for en hjertelig velkomst og hjalp eleverne med at få pakket køjesækken ud og komme til køjs. Det var bare en forsmag på, hvad der venter dem under helvedesugen. Det kan være, jeg skal hjælpe dem. Sådan her. Så var de rigtig tjek på det, hva'? Det er sgu da ikke køjetid nu. Klokken er 9:30. Hey, sådan ser må jeg lige se deres hånd en gang til. Prøv lige at komme frem med den. Har de dårlige nerver eller sådan noget? Nej. Har de kom frem med den hånd der. Har de dårlige? Den er, de står og ryster, mand. Har de dårlige nerver? Hvad? Nej, jeg har ikke dårlige nerver. Prøv at holde. Nej, der må de hellere tage en lille afslapningspille på 20 der. Og så tæller vi højt. 2, 3, 4, 5, 6. Så vil jeg gerne helt ned, ikke? Det de er godt klar over. Hernede og kysse fars hånd, ikke? Kom så, med brystet. De har jo en tand på brystet som en sømand. Ikke? Altså muslingerskaller. 11, 12. Hold da kæft, hvor det ser ud, mand. Man skal jo kraft det, man tror, det er jo jordens undergang, det der, mand. Find længere væk med den hud, der lugter af helvede. Skal der skubbe? Kom nu over på banen. Så kan du tage 10 til mig. Ej, den er skrevet den der, mand. Ja, huen i munden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, så rejser du op og siger tak med huen i munden, ikke? Det betyder gruppefører, det. Hvad for noget? Gruppefører, det betyder. Er de gruppefører? Prøv lige at tage den på, for fanden, så vi ser, hvad det tager sig ud. Det kan vi godt tænke mig. Ja, nu skal jeg, ikke? Så bare... Lad os nå lige for det her. Der er nok plads til dem. Det ser godt ud. Hold da kæft, mand. Jamen, de skal også klappe. Sådan kan de jo ikke se. Hvordan fanden er den blevet mishandlet, mand? Den har aldrig blevet udleveret med de store, med de presfolder i der, hva'? Ja. På krydser på tværs, mand. Hold da kæft, mand. Han er gruppefører, ikke? Hva? Det ser godt ud. Nej, lad os nu, vi skal se alle deres... De er en rigtig helt, hva'? De er en af Danmarks knyttede næver, hva'? Skal vi lige prøve, mens der er på, så lad os lige få... Lad os lige... 15 er de flotte der. Og de har bevægelse i skulderen, ikke? 1, 2, 3, 4. Anden gang jeg er her. Sidste gang, der nåede jeg også at komme et lille stykke ind i helvedesugen. Jeg var nødt til at holde op på grund af betændelse i fødderne, på grund af vabler. Hvad lavede du før? Jeg er ulempe med maskinarbejder. Så kom jeg ind til militæret, der er værnepligt inde, så synes jeg, at prøve noget spændende. Og det har jeg også opdaget også. Det er spændende, det her. Det er det. Det så godt. Ja. Godnat, Svende. Godnat. Ja, efter de var blevet sendt til køjs, så der var klokken mellem omkring 22, så da klokken den var 23:30, så synes chefen, at han ville hilse på dem, sådan at de dels kunne se, hvordan chefen så ud, og dels at chefen kunne se, hvordan de så ud. Og derfor blev de vækket. Og så er det hurtigt. Op og få klønse på. Og stille til parade og ud i paradetøj. I paradetøj. Ja. Få nogle øjne helt op bag jer.
Og må ikke det var på tide at skifte underbukser derovre, hva'? Om 20 minutter, så står jeg herude. Ja, om kvarter står jeg herude. Den kommer fra den fagre kyst, hvor paradiset lå. Den bringer lys og liv og lyst til store og til små. Du sol fra Bethlehem, her tak og lov og pris. Har de gjort noget forsøg på at få bjællemæg i? 25. Lige bygget. Med brystet. Tak. I hvilestilling ned. Og så skal Peter også synge med. Syng. Sol fra Bethlehem, her tak og lov og pris. Og vær ikke glemt fra lysets hjem, og fra dit paradis. Derefter gik vi i gang her i eftermiddag med det, vi kalder grøfteturen. Og grøfteturen, den tog vi så stille og roligt. Nu bare, det er jo sådan set ikke nødvendigt at gå i grøften, fordi der var vand i forvejen i det, der regnede imellem temmelig kraftigt. Formålet med den øvelse er jo at vise folk lidt rundt i skoven, lære dem, hvordan naturen ser ud fra forskellige vinkler. Og den er jo netop skøn på den her årstid. Og en dejlig duft er der jo. Den blev ganske vist ødelagt i nogen grad, da de gik ned i grøften, og der kom forskellige dunster fra grøften. Men det er helt sikkert, at man kan ikke undgå at nyde den med anemoner, violer og hvad det ellers hedder, og den dejlige duft af skovbund. Miki, kom nu ind under båden, Miki, for helvede. Og så op med hovedet. Det hænger helt ned på brystet. Kom nu, Miki, for fanden, mand. Hjælp dog til i det mindste. Nej, hvad er det, I laver? Samarbejde! Og så går nogen over i højre side op bag i. Carsten, lad nu være at blive ophidset. Hør, hvor godt de andre har det. En aften jeg hen ad gaden gik, jeg øje på en pige fik. Hun smilede så sødt til mig. Hun smilede mest til min forglem mig. Rappeti-bum, ti-bum, ti-bum. Ind under den. Sådan. Men nu vil man gå ud mod det igen. Rappeti-bum, ti-bum, ti-bum. Morale. Drik mælk og lad øl stå. Brug hånden og lad pigerne gå. Det råd jeg alt for silde fik. Nu er jeg dranker og har dårlig arm. En gruppe, der virkelig bliver presset, og en gruppe, som er i situationer, som vi så det i dag, de tager ikke noget hensyn. Ikke nogen menneskelige hensyn overhovedet. De må nødvendigvis være kritiske over for hinanden, for selv at overleve.
Og det er det, man vil. Og det er altså nødvendigt at spille sådan et spil færdigt, hvis vi skal opnå det mål, vi tilsigter, nemlig at få lavet anvendelige og dygtige frømænd ud af det. Jeg har nok set, hvis vi kommer ud i en eller anden situation, hvor det virkelig kræver noget hårdt fysisk, så går den jo altså, ikke? Og spørgsmålet er, hvor meget man kan nå at opbygge. Det er helt i orden af viljen, den er der. Det er ikke så meget af dem, der går ud over, fordi de går jo og slapper lidt af. De er jo ikke engang fuldstændig flad. Ikke? Ja, så er hvile forbi. Der er jo stadigvæk nogle mennesker, eller enkelt i hvert fald, Mickey, der ikke rigtig har vist noget endnu. De har jo ikke taget fat en eneste gang. Og hvis ikke de kan præstere mere, end de har gjort hidtil, så er det en fordel for holdet, måske også for dem selv, og i hvert fald for os andre og vores humør, at de tog stålhjelmen under armen. Så nu må de altså tage dem sammen, ellers så falder klokken i slag. Fat bådene. Båden op. Fat. Båden op. Båden op. Og Carlsen går forrest og efter mig. Seks, 7, 8, 9, 10. Tak. Hvordan ligger pigerne her i denne måned? Hvor er køen? Sådan her. Sådan her. Mikkel, længere ud. Løft benene, Mikkel. Kom nu op med dem, Mikkel. Bliv ved, bliv ved, bliv ved. Det tager kun så lang tid, så er det hele overstået. Smiley, op med dem, op med dem. Bliv ved. Mikkel, op med benene. Bliv ved. Nej, køl. Så. Kom nu op med de ben. Bliv nu ved. Så stræk dem, Mikkel. Stræk dem, stræk dem. Ja, kom så. Og så de sidste 5 sekunder. Kom nu. Alle sammen. Stræk benene. Tag de hænder væk. Benene sammen. Til jorden, seng. Korsting op. Det var da rart, ikke? For eksempel den tur, vi har været på i dag med gummibåden. Vi har været ude i en masse sump og grøfter og mudder. Det har sådan set ikke nogen mening. Men det er jo bare for at prøve at psykisk, de vil gøre det. For at få jer opdraget til for eksempel ubetinget lydighed, for eksempel. Ja. Og det er endemålet med det. Ja. For hvis der er sådan nogle øvelser, når vi er færdiguddannet, så vil de have, at de kan stole fuldstændig på os, og vi vil gøre lige nøjagtigt, hvad de siger. Nu i dag, synes du så, at det var velbetænkt dengang, da du synes, at det var en god idé at prøve på at komme ind i frømandskorpset? Ej, man reviderer sin opfattelse lidt, men det er ikke ensbetydende med, at man hopper fra. Så jeg vidste, det var strengt, da jeg gik ind til det. Men man kan ikke rigtig forestille sig, altså hvis man snakker med nogen, der har været igennem det, og de fortæller om det, så kan man ikke forestille sig, hvordan det er. Man skal prøve det. Og hvad er det, der får dig til at gøre det? ja, altså jeg har ingen uddannelse, og jeg tænker, at den her uddannelse, den er jo ret hurtig, ikke? Og jeg kan højst sandsynligt få brug for den. Man skal helt ned i møget, og når man så kommer op igen derfra, så er der lidt mere selvtillid i en, efter at have været den tur igennem.
Jeg tror i hvert fald, det er det, der betyder for mange at køre det der race igennem, og så bagefter kunne sige, at vi nåede i hvert fald et mål. Mest fordi jeg får en uddannelse, som står til en værdi af 10.000 kroner, hvis jeg skulle have den som civil. Det er altså først efter Nygaard, her gav mig skibanen til OEF. Tog mig rigtig kraftigt sammen og blev galt på hele lortet. Det er det eneste, jeg gør for at komme igennem. Og der er altså opdaget, nu skal jeg til at sige mig galt hver gang, jeg skal ud med det, men så må jeg så gøre det for at hjælpe mine kammerater. Du regner med at køre videre? Jeg prøver at køre videre i hvert fald, så vil jeg se i morgen tidlig, hvad der så sker. Om Nygaard her siger til mig. Man kan jo snart ikke se, hvor deres bakkenbarter de holder op, og hvor skæet begynder. Og få en klar overgang, så du kan se, hvad der er sker, hvad der er hårdt. 25. Mikke, de er ikke interesseret i at gøre holde en tjeneste. Og nu får de altså, udsætter vi afgørelsen. Men det bliver kun til i morgen, så bliver det et enten eller. Derefter gik vi i gang med forhindringsbanen. Den rent tekniske indlæring, så de kunne lære at nyde naturen, selvom de skulle passere forskellige forhindringer derude. Og det gik jo sådan set meget godt for de flestes vedkommende, men svaghederne hos den enkelte trådte helt tydeligt frem. Mikke, nej, med et ben, med et ben. Ligesom når I skal springe over en grøft, der stopper de heller ikke op og springer med samlet, vel? Nej. Nej, kom igen. Ja, der var lidt af det. Er de bange for højderne, Mikke? Sådan, ja. Lad være med at kigge ned. Det næste. Prøv igen, Mikke. Prøv igen. Og så stå her. Og så gå lidt ned i knæ. Sving armene lidt tilbage. Sådan, og så sætter vi af nu. Hop! Er det da, Mikke? Sådan stils. Nu ved jeg ikke rigtig, hvordan de vil klare den. Altså, der er jo en mere, faktisk. Skal vi prøve igen? Prøv igen. Hen igen her. Samme måde som før. Hej. Er du klar? Ja, nu kommer det nu. Og kig op. Ja, prøv igen. Er vi klar? Så pas på, at I springer over den nu. Ja, du klar nu. Kommer den nu. Hop. De er ikke bange for højderne, vel? Kig nu op. Se derop. Det er den, de skal have fat i. Ja, en plads næste. Hvad? Skal I til balletten? Mikke, vis hvordan man skal gøre det. Ja! Slå det, Mikke. Hvad? Mikke, det var fordi, de allerede havde opgivet, inden de var over. De var nemlig ved at støtte dem herover til endnu før de var over. De troede ikke på dem selv. Uden selvtillid kan man ikke klare det her. Man skal tro på sig selv, og man skal frem for alt ville og vise minimum af mod.
bakke, så er der en, der nu står uden stålhjelm. Og det er Miki. Det kommer ikke bag på mig, det kommer heller ikke bag på nogen andre, end ikke på Miki. Vi er blevet enige om, Miki og jeg, at det bedste er, at han stopper nu, inden det sker nogle uoprettelige skader, som det eventuelt kunne ske, hvis vi presser det igen, Miki, sådan at de eventuelt styrter ned fra alt for stor højde og kommer til skade. Bag og Miki ned mod gummibåndene. Mars! Høj! Det kan vi ikke få. Det var det svært. Nu kommer Jeg ryster mig sådan set ikke, altså det gjorde den lige til her til morgen, dengang jeg fik det at vide. Der var jeg godt klar, der var jeg altså godt lige, før jeg vidste godt, hvor jeg skulle stå henne. Men selvtilliden, den er der altså godt nok endnu, men den er jo sunket et par tommer siden sidst, jo, før jeg begyndte. Jo. Det er den altså godt nok. Ja, der er en, der gerne vil træde af på naturens vegne, så træder vi alle sammen af. Kom ind på et geled. Frem med sjåren. Tis. Pas på mågerne. Der er ikke så store ord. Den ikke sluser store ord. Så går vi ned og skyller fingrene. Ja, vi startede i morges med det sædvanlige program med FUT, altså fysisk uddannelse og træning, og for at det ikke skulle være alt for kedeligt, så tog vi sådan forskellige små lege, for at folk de kunne more sig og blive underholdt på en fornuftig måde. Anden gang. Rap, rap, rap. Ud med hænderne. Basker med vingerne. Rap, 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 rap. Ud. Rap, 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 rap. Nu er vi hunde. Ned til den anden ende, mens I gør. Kom nu! Den går på. Der er ikke mønner imellem. Nu kører toget. Fut, afsted. Fut, nu kører toget. Fut, afsted. Fut nu videre. Fut, afsted. I må I rigtig kloge. Hva? Nej. Det må sgu da ikke være. Det er vi heller ikke. Der må sgu være et eller andet galt. Op i frøstilling. Afgang. Og I kvækker højt ned. Kvækker op. Man skal jo nok helt ned i møget, før man kan begynde at bygge folk op. Og det er jo med specielt henblik på dykningerne. Det er jo ret psykisk at dykke, især de dykninger, vi kommer ud for. Det er vel også det, at i og med, at folk stadigvæk går med på de ting, som I udsætter dem for nu, så kan I stole fuldstændig på dem, ikke? De vil adlyde enhver ordre, de får, ikke? Ja, det er nemlig det. Det er helt er baseret på, jo. Jeg kan godt lide selv at udfordre mig selv til sådan forskellige ting. Nu kan jeg lide at gå og løbe og sådan forskellige ting. Og der kan jeg godt lide at kæmpe med mig selv. Det er noget, jeg har fået her igennem formandskorpset, det er helt sikkert.
Længere vejen herover. Kom nu. Så her i eftermiddag så fortsatte vi vores sightseeing, så de kan blive kendt her i området. Og i dag synes vi, de skulle op og se Rørvig og se den dejlige strand deroppe og klitområdet, og det har de så været op at se og have gummibådene med og bevæge sig rundt i sandet. Og det er klart, at det tager nogle kræfter at se området på den måde, som de gjorde det i dag. Nej. Så kommer den båd. De tager hjelmen af bag jer. Nej. Jo, det gør. Båd op. De har ikke hjelmen på nu. Hvor er det henne? Den båd her. Der er ikke vin nu. Ja. Kom nu. Kom nu op. Jeg hælder den båd op. Kom så. Kom så. Det er tilladt at vælte hinanden. Kom så. Så rundt. Hold to klar. Hold lidt klar. Stå ret. Hold lidt klar. Den næste konkurrence består i at slå forlæns koldbøtter ned til stregen hernede og slå baglæns koldbøtter tilbage. Er det forstået? På deres pladser. Færdige. Så koldbøtter. Efter at have bevæget os lidt rundt i klitterne der, så var det nede på stranden, og så havde vi forskellige øvelser der. Der er det jo altså det, at vi ved jo godt, at folk de er trætte, og det ved de i hvert fald også selv. Men når så vi lægger sådan nogle små lege ind med kamplejre og den slags, så bliver folk jo alligevel grebet og giver det sidste. Faktisk på et tidspunkt, hvor de næsten ikke troede, de havde mere, så giver de alligevel det sidste, de har i sig. Hvad med samlet ben? Og så de to sidste. 2 sidste. Kom så. Rundt. 10. Og så hurtigt tilbage. Kom så op. Kom nu. Siger hesten ikke noget? Siger hesten. Ja. Det er ikke både at være rytter af hesten. Og lidt med dig klar. Så vil det. Godt. Og hvad skal vi gøre ved dem? 20 findeslag. Vi snupper 20 findeslag. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det der løfter ham, Peter. Så tag en håndfuld sand og smid i hovedet på ham. Ja, det tror jeg også. Ja, han skal nok. Han ligger jo og hviler sig dernede nu. Hvad bliver det til? Mester Jakob, sover du? Hører du af klokken? Mester Jakob. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak. Bager, kom herhen, Bager. Bager, kom herhen. Og tag den mælk med den. Jeg kan godt drikke en tom mælk. Kan du se den mælk der? Den kan jeg godt bruge til kaffe. Væk af vejen. Løb! Nej, det smager ikke godt. Kom så væk! Hvis jeg der sodavand. Kom så. Få ikke lidt træn. Kom nu.
Ja, der er sket en beklagelig ting. Vi bliver nødt til at ændre lidt på programmet. Herude, vi er så uheldige herude ved Kildehuset og have en kommandør inde boende. Og hun har ringet mig op, lige netop nu, der er kommet forbi vagten, at hun mangler en gangbro ude ved kilden for at kunne komme hen til pumpen. Og efter de mål, hun har opgivet, så mente jeg nok, at vi havde en her på stationen. Og vi er altså simpelthen så nødt til at transportere den ud til damen derude. Og det sker det, når en gruppe får sådan en opgave, så sker det jo gerne det, som en helt almindelig udvikling er, at man i første omgang simpelthen tror, det er løgn, at man skal bære sådan en planke så langt. Og derefter så går man i gang, og så bliver man hissig på hinanden. Man bliver simpelthen så sur på hinanden, så man er næsten ved at ryge, de er næsten ved at ryge flæsk på hinanden. Videre fremover. Ja. Når den periode er overstået, så gør man altså bare jobbet og gør det, det skal gøres. Og det tog jo hele formiddagen og noget af frokostpausen. I middagspausen blev jeg ringet op af kommandørinden igen, som i øvrigt ikke eksisterer jo, det er klart. At planken ikke rigtig passede, fordi det var lovligt høj. Det hende, og den var blevet så fedte og glat nedenunder, at hun var bange for, at den skulle skride. Så derfor ville hun gerne have en anden planke, og det havde vi tilfældigvis liggende, hvorfor eleverne blev sendt ud med den. Så det blev lidt renderi med den planke. De skulle naturligvis så have den gamle med tilbage, som kommandørinden jo altså ikke kunne bruge, og den har vi så også fået hjem her i eftermiddag. Gå op og hjælp dem, Peter. Peter, gå op og hjælp dem foran. Løft den for dig, så bliver vi sammen nu. Prøv over, Jens. Det er fedt. 23 bager. Med benene op på planken. Det må I andre også hellere gøre. Hold i gang. Nu for hver hvil I holder, så tager I 20 armbøjninger. 11. Køl, ordentlige armbøjninger. 8. Køl, ordentlige armbøjninger. Køl, han tror, han er sammen med kommandøren inde. 17. 19. 20. Tak. 10 til køl. Det skal være ordentligt. Pæne. Snus kraftigt til blomsterne, og så op med rumpetten. Kom nu! Ja. Ja, I andre må hellere tage 10, mens I står og venter. Kom nu, køl. Den der gejst, som vi andre trods alt havde, den synes jeg er forsvundet lidt. Altså, vi andre, vi satte der ligesom en ære i at gøre det så godt som muligt, men jeg synes altså, det er blevet sådan mere eller mindre ligegyldigt, om de kan klare mosten eller ikke, synes jeg i hvert fald. Kan det være sådan noget som velfærdsstaten og den slags ting, der spiller ind? Ja, det vil jeg da absolut mene, at det hele er blevet til, hvad kan man kalde det, sådan en slags wienerbrødsmentalitet, ikke? Vi har nu alle sammen gennemført helvedesugen. Vi havde jo et frafald på en mand, men som helhed har holdet klaret det ganske udmærket. Dette er dog ikke ensbetydende med, at vi nu er færdige. Kører på igen. På mandag starter vi en egentlig frømandsskole. Jeg skal ikke tro, at det bliver lettere, men det bliver ikke så sammentrængt, som denne her uge har været. Vi tager hjem og holder weekend. Sørger for at få vabler og sår og ømme muskler i orden.
Og så mødes vi igen mandag, klar til at starte den egentlige frømandsskole. Højre om. Væk af vejen. Og så stille. Og klar til landlov efter de aftaler, de har truffet. Væk af vejen. Løb. Slut nu op, Peter. Den træning frømændene har fået, gør det egnet til at udføre krævende arbejde under belastende forhold, for eksempel eftersøgninger af druknede. Men hvad er egentlig frømandskorpsets opgaver i krig som i fred? Det ligger på 2 felter, de fredsmæssige og de krigsmæssige opgaver. De fredsmæssige er assistance, dykkerassistance osv. til såvel søværn som institutioner udenfor. Og så har vi de krigsmæssige, der er temmelig højt klassificerede, men i sagens natur ligger det, at vi udfører visse former for skibssabotage, undervandsangreb osv. Og endvidere arbejder vi på land som specialkampenhed bag fjendens linjer i rekognosceringsøje med og sabotage mod vigtige installationer osv. Hvordan mener de, at den ideelle kommandosoldat skal være? Ja, han skal have en fantastisk selvtillid, tro på sin egen uddannelse, sin egen kunde, og være rolig og fattet om alle situationer. Trampesparket helt op fra og ned over bristen. Helt op fra og kom ordentligt ind på ham. Hagen, eller albuen mod hagen, håndkanslaget ind ved siden af halsen, fingerstødet ind i leveren og samtidig tilbage. Derefter kommer knæspark i skridtet og chin-jab, og husk at ramme lige med håndroden, lige op under hagen. Okay? Brækker nakken på manden. I det øjeblik, man er heroppe, ned igen med et dobbelt håndkanslag, men aldrig samtidig. Det skal være således, at det bliver 2 slag for at gøre størst skade. Prøv. Og så ind på ham. Så vær vred på ham. Kommandostranguleringen lægges bagfra, således at lægge armen omkring halsen, sørg for, at strubehovedet kommer ind i albuledet, griber fat om overarmen og presser igen, og derefter strammer man bare musklerne. Så er den der. Indimellem at frømændene holder kampgasten og den fysiske form ved lige, slapper de af i den hyggelige messe. Her er væggene prydet med plaketter og pokaler fra øvelser og kammeratlig samvær med udenlandske specialenheder. Her er for eksempel et minde fra en øvelse, hvor i tyske kampsvømmere deltog. Med denne lille hilsen ønskede tyskerne at udtrykke deres respekt for de danske kammerater. Og også andre allierede kommandotropper, for eksempel amerikanske, har i øvelser lært, at de danske frømænd ikke står tilbage for nogen. Tager sin kniv og stikker ind lige her. Så skal skarpen selvfølgelig vende frem efter, og så skal man ud efter. I messen hos frømændene hænger kommandosoldaternes bøn. Gud, du almægtige, frihedens vogter og de undertryktes beskytter, hør vor bøn. Gå med os, når vi prøver på at forsvare de forsvarsløse og befri de tilfangetagne. Det er for dig, vi kæmper, og sejrens krans tilhører dig. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Ind her og frem med den.